Vi skal fiske med Thomas Hansen på en række kystpladser i forårsperioden. Lige et par skridt igen her. Så igen, når nu wobleren så kommer ind nu, så tager jeg igen lige fast foran mig her. Vi skal fiske på mange forskellige fiskepladser, og Thomas vil hele tiden fortælle om grej, strategi, fisketeknik og de bedste måder at affiske hver enkelt plads. Der er dybt med det samme her jo, så fiskene de følger faktisk den her række planter rundt, når de jagter turbiser. Og ser jeg så lige bare anelse af en bule efter blinket, og så laver det stop der. Og så plejer de altså at sidde der. Med undervandskamera går vi under overfladen og ser fiskepladserne og de fødeemner, der findes. Her imponerende stimer af turbis. Og vi vil se havre, der uforstyrret svømmer foran vores undervandskameraer. Vi ser i detaljer den rig og de blink og fluer, der benyttes. Og vi ser deres gang under vandet, mens Thomas fortæller. Og der er sådan en ørn følger nu, ikke også? Og så når jeg lige laver de her 3 slag her, så kommer hugget altså. Det her lille hvide blink her. Og det gav mig faktisk 2 rigtig sådan fine halvmeters havørn. Der er stemningsfulde øjeblikke, og der er masser af intens fiskeaction. Så, der var hug. Ja, der var den. Der var den altså. Ej, der er 2 på. Ja, der var den. Ej, hvor er det godt det her.